igen er det der med, at man bliver sindssygt træt af at skulle betale 79 til 100 kroner for en app om måneden, som ikke kan det, man egentlig rigtig gerne vil have den til. Derfor brugte jeg mellem 6 og 8 måneder på at udvikle min egen løbeapp, der hedder Run with AI. Og det, jeg egentlig ønskede med det var at have en AI-coach, som kan guide dig hele vejen og tage højde for dine skader, tage højde for din vægt og kilo og alder osv. Og derudover også kan hjælpe dig med at holde din pace, intervaltræninger, give dig guidning til det hele. Her er en gengang af appen, hvordan jeg fortæller AI-coachen, at jeg er skadet lige for øjeblikket, og at jeg rigtig gerne vil have den til at sætte min træning på pause i 3 uger. Se her, der godkender den det så, og her kan I så se, at den har ændret min kalender fremadrettet og sat det på pause. Så den har jeg udviklet, og udover det, så virker den til Apple-uret, som er med i pakken. Så prøv at tjekke den ud nede i linket nedenunder. Jeg håber, vi ses. Hej.